Nu er vi ved forhindringen Skulls. Her er det en rigtig god idé at hjælpe hinanden. Så start med at give din makker en hestesko, så han eller hun kan komme op og få fat i dødningehovederne. Og herefter så er det måske en god idé at hjælpe makkeren, enten ved at han kan komme op og stå på skuldrene, eller lige give ham et skub på undersiden af skoen, så han kommer helt op. Når du træner op til forhindringen Skulls, så er det rigtig vigtigt at træne din fingerstyrke, din evne til at hoppe og dine pull-ups. For at træne fingerstyrke, så vil jeg helt klart anbefale, at du træner med vægtskiver, som du laver farmers walk med. Her får du virkelig fat i dine fingermuskler, da du skal holde hele vægten i kun fingermusklerne. En god måde at træne det eksplosive i benene, det er ved TRX jump lunges. Her der får du power i begge ben, da du træner dem enkeltvis. Pull-ups er en gennemgående fantastisk øvelse, når du laver USR-løb. Specielt også i skulls, hvor du skal trække dig selv op fra den ene skull til den næste. Her er det rigtig vigtigt at træne dine pull-ups, så du kan holde dig selv i en arm og løfte op til den næste.